Magnus. Så skylder jeg ud. Det skylder for mig. Nej, ikke skylder. Magnus, det er rigtig ulækkert. Så hvad er det, jeg skal... Er den tændt? Ja, den er tændt. Nej, hello, fuck. Nej. Så er det mikrofonen her, så skal jeg... Allahu akbar. Det er sammen. Skal jeg spørge. Blokker direkte fra Anders. Helt ind i København. Hvad laver vi? Vi er på vej fra MACD. Det kan jeg love dig for. Så er vi lige, hvad? Og... To kilder der. Og så er vi bare chillet. Skal jeg tænde? Ja, tænde. Allahu akbar. Jamen, så ses vi. Hvad så, bro? Klar til MACD, eller hvad? Vi skal på fucking McDonald's. Det kan jeg love dig for. Sådan der, man. Vi kører stil. 1, 2, 3. Bare direkte fra Albertslund af. Ned mod Glostrup. Så er vi noget mærken. Så chiller vi. Er I klar? What up, Jig? Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. Hej, folkens. Vi skal tage hjem af. Bare stille her, Lodi. Magnus skal hjem til Randers. Lidt sørgeligt. Hun er... Nå, her ved det flotte McDonald's. Det lukkes, synes jeg. Hvem det? Jamen, så skal jeg hjem til McDonald's? Nej. Ja, det skal jeg også, mand. Nå, jeg skal hjem til Randers. Så vi ses. Hello, bros. Jeg vil bare lige hurtigt sige... for det første, tusind gange... for det første, tusind tak, fordi I så med på den her video. For det andet... den her video, den var fandme kort. Jeg ved godt, jeg siger det tit. Men den her gang, der mener jeg det fandme... Men så subscribe eller andet, hvis I gerne vil se nogle andre vlogs, der er længere, fordi at der kommer nemlig nogle andre videoer i fremtiden, der er længere, så vi ses. Vi ses i en af de andre videoer, så. Fuck, jeg skal tisse virkelig meget lige nu. Er det ikke rigtigt? Jo, vi ses.